Godmorgen alle sammen. Jeg skal til at have noget morgenmad, og det bliver igen yoghurt natural. Så det er meget godt, at det bare bliver noget hurtigt morgenmad, fordi her morgen, så er jeg mega træt, og så overgår jeg ikke at lave havregrød eller alt muligt fint med frugt og sådan noget, så det bliver bare en hurtig omgang. Jeg skal til at have sokker på og sko på, og så skal jeg pakke min taske. Jeg skal have madpakke med, og sådan skal jeg finde min pung og finde mit overtøj, og så er jeg mellem andet på vej ud døren. Og vi sidder lige nu og stener fantastiske caféhoveder. Ja ja, hvad et eller andet skal vi vågne til. Jeg har ikke så meget tid om morgenen, så det er derfor, at jeg sjældent går med makeup, fordi jeg vil helst ikke have mega stress på om morgenen, så det er bare at spise morgenmad, tage mine piller, og så få overtøj på, og så afsted. Så det er også derfor, jeg vælger ikke at filme så meget om morgenen. Fordi der ikke rigtig sker noget om morgenen. Men jeg fik pakket madpakke i går, så det er rigtig godt. Og så er jeg i god tid. Så kan jeg lige læse min metropres og lige tage det stille og roligt. Jeg vælger at tage det tog, der kører her. 51, og hver klokken den er 40, så der er tid nok, så det. Det er meget godt. Nu er jeg på vej på arbejde, og jeg står lige nu under et lygtepæl, så jeg lige kan fortælle, at jeg ikke kan filme, når jeg er på vej på arbejde, fordi der er sindssygt mørkt, og jeg vil gerne have, at I bedre kan se mig, hvis det ikke er mening, fordi da jeg var på stationen, så var der pænt mørkt, og så var der nogle gange, hvor man ikke kunne se mig, og jeg tænker, at det er sådan lidt øv, så det er derfor, jeg lige vil fortælle, at jeg ikke kan filme, når jeg er på vej på arbejde. Inde bag mig, der ligger faktisk arbejdet. Og jeg er der i god tid, så vil jeg lige forklare lidt omkring, hvad der sker i dag. I dag, der skal jeg sikkert pakke tastatur ud og pakke tastatur ned. Det er rigtig hyggeligt, men der er også gået lidt rygt om, at jeg skal stå ved en maskine. Men det bliver måske først i det nye år. Så efter arbejde, så ved jeg ikke, om jeg kan nå at redigere en video, som jeg har optaget. Ellers så den skal i hvert fald redigeres og lægges op inden juleaften. Så må vi se, hvornår jeg får tid til det. Og i dag, der skal vi også ned ved Kronborg igen. Der er sådan en hyggelig café, hvor vi har tænkt, at vi skulle ned og få noget varm kakao og et stykke kage eller et eller andet. Så det er meget hyggeligt, at vi bliver bedre til at lave ting sammen. For der var jo en periode, hvor jeg var sådan følte mig lidt ensom og følte ikke rigtigt, at vi lavede noget. Nu laver vi noget sammen tit, så det er rigtig dejligt. Nu starter jeg med noget kaffe simpelthen. Fordi at jeg kan godt mærke, at jeg er træt, og jeg har ingen energi her om morgenen. Så nu må vi se, om kaffe hjælper, fordi det er et stykke tid, siden jeg har brugt kaffe, synes jeg. I hvert fald morgenkaffe, så må vi håbe, at det hjælper. Lige pt, der skal jeg bare pakke tastatur ud, og det er nogle sorte tastatur. Og dem skal vi bruge mange af i det nye år. Så det er mit job lige pt, indtil der er noget, jeg kan pakke ned til kunder. Nu er jeg på vej hjem. Og jeg har tænkt lidt over med hensyn til den video, jeg havde snakket om, jeg ville redigere i dag. Det bliver ikke i dag, fordi jeg får lidt stress på, fordi jeg skal handle. Og så skal jeg lave lækker mad, og det tager lidt tid. Og jeg ved ikke lige, hvornår Oliver vil ned have noget kakao nede ved en café ved Kronborg. Så jeg tænker, at det der med at redigere, det bliver en anden dag. Det bliver måske onsdag, fordi der har ingen planer efter arbejde. Fordi i morgen, der skal jeg forbi kirkegården og sige hej til mor og moster. Og der ved jeg ikke lige helt, hvornår jeg kommer hjem der. Så tænker det meget godt, at jeg så har sagt til mig selv, så må det blive en anden dag. Nu er vi på vej ned til en café ved Kronborg, og der er rigtig dårligt lys. Så jeg håber, at I lige kan bære over med mig, at jeg ikke helt kan finde ud af at få blitz på, når jeg filmer, men vi skal ind og have varme og noget at drikke. Og så har vi været nede og handle sammen, og Oliver han forskrækkede mig, eller ikke forskrækkede, men han overraskede mig på stationen. Så var helt, hvad laver du her-agtigt? Jo.
og vi lige kommet hjem. Jeg har lige puttet alle varerne i køleskabet og fryseren, og hold nu fast, hvor har vi mange ting lige pludselig. Så det er bare dejligt. Lige nu, der skal prøve at lave noget julehygge ting med noget kokosmasse. Og så har vi noget nougat. Så det bliver spændende at se, om jeg kan finde ud af at lave det. Fordi jeg plejer at lave det med min tidligere kontaktperson. Så nu skal jeg stå på egen ben ved at lave det her. Så ja, ja. Nu er klokken lidt over 6, og jeg tænker, at jeg skal til at lave aftensmad. Jeg har sådan en her stor bog, hvor der er rigtig mange fede opskrifter i, og jeg skal finde en opskrift på kødboller. Og så har jeg lidt tomathejs herover, som jeg så skal have kogt ved siden af. Fordi så når kødbollerne er færdige, så vil jeg have dem over i kødsovsen, og så bliver sådan en slags sovs, ja. Og så skal vi have pasta til, og så skal jeg have kogt nogle gulerødder og ordnet noget bønner. Det er bare, jeg tror, at de bare skal dampes faktisk. Og det, man kan gøre det på to måder. Man kan tage en gryde, og så kan man koge dem der, eller man kan hælde koge noget vand på. Men det finder jeg lige ud af, hvad der er bedst. Men lige nu, så skal jeg finde opskrift på kødboller, fordi jeg kan ikke huske, hvordan man laver kødboller. I det nye år, der skal jeg nok blive bedre til at lave madvideoer. Lige pt. Har jeg bare ingen overskud til det. Men jeg kan lige kort fortælle i min dayvlog-video, hvordan du laver maden for eksempel. Du skal bruge til kødboller, der skal du bruge svinekød eller kalvekød, lidt salt, et æg, lidt mel, lidt bouillon eller mælk. Og så skal du bare røre det sammen. Og så kan du lade det stå fars i en halv time. Og så skal vi så have kogt noget vand, hvor vi så putter fars ned i sådan nogle, det kommer an på, hvor store du vil have dem, sådan nogle små nogen. Og så når de kommer op til overfladen, så er de faktisk færdige. Så det er faktisk meget nemt. Sådan ser vores aftensmad ud, og kødbollerne, de er jeg ikke helt tilfreds med. De er ikke helt runde, og nogle af dem er gået i stykker, men øvelse gør mester. Jeg skal bare finde ud af, hvordan jeg sørger for, at de bliver ved med at være runde. Og vi skal til at se film på Viaplay, en eller anden dansk film, som Oliver han sørger for. Fordi nu når klokken er ved at være spange, så er jeg småtræt, og så kan jeg ikke finde ud af at se en film, hvor der er undertekster på. Nej. Så det skal være en dansk film. Og jeg håber, I kunne lide den her vlog-video-ting. Jeg håber, I kunne lide den her vlog, og så ses vi selvfølgelig igen i morgen. Hej hej.